Jeg gad ret godt at kunne leve af at være sjov. Og hjælpe andre med at være sjove, ikke? Det kunne være fedt, ikke? Altså, jeg kender den her, ikke? Hvad kalder man en overvægtig and? Anton! Så er der også den her. Hvor meget koster en hjort? Det ved jeg ikke, men jeg tror, den er rådyr. Og den her, det er en yndlings. Hvor mange indianer kan der være i et hultræ? En hel stamme! Det er den sidste, ikke? Okay, banke, banke på. Hvem det er? Paul? Paul hvem? Paul op, sidder næsten med sin julegrød! Sin julegrød! Sin julegrød!